Hej, jeg vil nu fortælle starten af hele historien. Historien hedder Thorsmindes Bank, da den blev røvet. Den blev røvet af Kurt, og nu får jeg lov til at se skuespillerne, der spillede med i filmen. Jeg hedder Bent. Jeg ejer banken, og den bliver røvet, og det glæder jeg mig egentlig ikke til. Så, goddag, jeg hedder Orlando Bloom, bare ikke i filmen. Jeg spiller altid skurke. Men i filmen, jeg har aldrig prøvet at røve en bank, men det prøver jeg i dag, og jeg hedder Kurt, og ja. Yeah. Har du set min shotgun? De er smart. Jeg er derimod Paul Parkbetjent. Paul Parkbetjent. Skal jeg politiet? Ja, så stopper vi lige, Paul. Godt. Nu kan det hele gå i gang. Nu præsenterer jeg nogle folk. Vi er helt almindelige mennesker inde i banken. Jeg hedder Kurt, og jeg hedder Jens, og her ser I nu. Jeg arbejder i banken.